Book 2 43 I zoologisk have. I zoologisk have. Det er den zoologiske have. Det er den zoologiske have. Der er girafferne. Der er girafferne. Hvor er bjørnene? Hvor er bjørnene? Hvor er elefanterne? Hvor er elefanterne? Hvor er slangerne? Hvor er slangerne? Hvor er løverne? Hvor er løverne? Jeg har et fotografiapparat. Jeg har et fotografiapparat. Jeg har også et videokamera. Jeg har også et videokamera. Hvor er der et batteri? Hvor er der et batteri? Hvor er pingvinerne? Hvor er pingvinerne? Hvor er kænguruerne? Hvor er kænguruerne? Hvor er næsehornene? Hvor er næsehornene? Hvor er der et toilet? Hvor er der et toilet? Der er der en café. Der er der en café. Der er der en restaurant. Der er der en restaurant. Hvor er kamelerne? Hvor er kamelerne? Hvor er gorillaerne og zebraerne? Hvor er gorillaerne og zebraerne? Hvor er tigerne og krokodillerne? Hvor er tigerne og krokodillerne?